Christian hele tiden op og generer. Falder sig ned ved siden af Henrik Mølgaard. Skjern overtal. Vand i Rasmussen. Så blok ind. 15-15. Og bunden er fuldstændig tjek på. På bold fra Lasse Mikkelsen. Vand i Rasmussen springer langt. Det er helt vildt. Så hurtigt i forholdsvis korte ben på Rene Rasmussen. Den ryger hele vejen ud til Rene Rasmussen. Via overlæggeren. 31-29. Ja, hvis ikke der er pointmæssigt større forskel, når vi når dertil. Hold deroppe.